Det hele starter med en julegave i 2022 fra Kim og Charlotte. Og julegaven består i en billet til brovandring på den gamle Lillebæltsbro. På en sommer fredag i juli måned går turen derfor fra Hanevangen frem mod Middelfart og Kongebrogården, hvor vi indlogerer os for 2 dage. Den røde løber er lagt ud, og vi bliver modtaget som planlagt og anvist til værelse nummer 220, som viser sig at være kongesuiten. Meget passende for os. Efter at have inspiceret vores ganske nydelige værelse og nyt udsigten, spacerer vi en tur i området. Og så er det tid for en sommerdrink på terrassen. Så følger en udmærket middag i hotellets restaurant, før vi nyder den sidste udsigt fra vores værelse i dag og kigger på dynerne. Efter lækker morgenmad kører vi nu til Middelfart, hvor vi har aftalt at mødes med vores familie. Det sker i den nye havn i Middelfart. Her er der også en flot udsigt over mod den nye Lillebæltsbro. Og helt tilfældigt kommer det danske kongeskib Dannebrog forbi, mens vi sidder og nyder en øl. Efterfølgende tager Jette og jeg igen tilbage på Kongebrogården, hvor vi efter et par timer får familieinvasion. Klokken er snart 14, og nogen af os begiver sig afsted frem mod indtjekningsstedet for brovandringen. Det ligger lige i nærheden. Efter check-in bliver vi ført frem til vores guide, som udleverer dragter, seler og radio og giver os grundig instruktion i, hvordan vi skal iføre os disse genstande og fortæller lidt om, hvad der skal ske. Alt under fuld kontrol. Det skal stadig bare være behageligt at have på. Sådan. Okay. Og så bruger du den røde snor der med rullen for ind til at sætte os fast på broen, når vi kommer op. Fedt! Ja. Så skal vi bare deroppe. Der er kun få 100 meters gang frem til trappetårnet, hvor vi gør stop og får en forklaring på broens historie. Vi lærer, hvordan vi skal sætte vores sikkerhedsline med sikkerhedsrullen i indgreb, når vi passerer trappeforløb. Snart når vi første platform. Vi plejer lige at holde sådan en lille break her, for lige at nyde udsigten. For lige at komme os over det. Og falde lidt ned igen. Ja. Ej, der er langt ned, mand. Hold da op. Det er flot, ikke? Jo, ja. Hvis man kigger ud. Nogen synes jo, det er mega spændende, alt det med stål og beton. Her, midt på broen, er vi oppe i 60 meters højde. Så der er en flot udsigt mod vest. Og vi får forklaret alle de bygningsdele og andre seværdigheder, som man kan observere fra dette flotte udsigtspunkt. Det er også her, via guiden bliver gjort opmærksom på den særlige fuge, der gør det muligt, at broen kan udvide sig cirka 0,5 meter på særlig varme sommerdage. I hver ende af broen findes en tværgående gangbro hen over kørebane og jernbaneskinner. Det gør det muligt at passere fra den østlige til den vestlige side og omvendt her på vores brovandring. Og her fra den modsatte broside er der en vældig flot udsigt op mod den nye Lillebæltsbro, som blev taget i drift i 1970. Vi er på vej tilbage mod turens udgangspunkt. Og her på Fyns siden af Lillebæltsbroen skal der tages fotos af de modige og interesserede brovandrere. Vi har været boet op i sådan nogle hytter, hvor vi har ziplinet, men det var også grænseoverskridende. Ja. Så Middelfart kan også noget? Middelfart kan også noget, ja. Da vi kom her til morgen og kørte under broen, så tænkte vi, at det er bare det. Den ser jo ikke særlig høj ud, men det er noget helt andet, der går heroppe. Det tog 10 år at bygge den. Det er faktisk sjovt, de der malere, der skulle rekrutteres til at male sidste lag, de skulle lige bestå sig den højdeskrækstest, så det var lige ud på planken og tilbage igen. Faktisk det sådan en kryds, der er derude, så skulle man gå ud til krydset og gå tilbage igen. Uden noget beskyttelse? Uden noget, og hvis man kunne det, så var malermesteren glad, og så var man rimelig sikker.
Vi er ved at være tilbage på middelfartstiden af Lillebæltsbroen, og nu skal vi begynde nedstigningen via de to trappeforløb. Ups, det var virkelig en fed oplevelse. Det var godt, selvom jeg var sådan lige... Altså, jeg er jo ikke sådan den der adventure-type. Jeg er lidt ræd for det. Det var hyggeligt at have dig med. Jeg kommer gerne igen. Efter afslutningen af brovandringen er vi snart igen tilbage på Kongebrogården. Og her holder vi stærkt øje med Tour de France. Det er også nu, at vi får et par gin og tonic og gør klar til foto på balkonerne. Og her har vi så samtlige brovandrere. Vi får en udmærket middag i hotellets restaurant. Det hele afsluttes med gigantisk regnvejr. Efter en god dag skal vi jo sove, igen have morgenmad og køre hjem til Hanevangen.